Jeg sidder her med administrerende bankdirektør Tulle F. Arke fra Bank Nordic, og du sidder jo normalt i Tórshavn på Færøerne, men er i København her i dag, så velkommen til og godt at se dig. Tak. I var aktuelle med regnskab for et par uger siden for 2023. Kunne du ikke prøve at give os lidt highlights fra det? Jo, det kan jeg meget gerne. 23 var et år, hvor man kan sige, at rigtig mange ting pegede alle sammen i den rigtige retning for vores vedkommende. Og hvis jeg skal nævne nogle af de vigtigste elementer i forhold til vores tal, så var det både det her med, at renterne er, som det er. Altså det gunstige rentemiljø, det er selvfølgelig noget, der også påvirker os, ligesom de fleste andre banker. Vi kan konstatere en forbedret balance mellem vores indtægter og omkostninger. Vi har også et stærkt afkast på vores egen beholdning sammenlignet med resultaterne for den post sidste år. Og så er det selvfølgelig nedskrivningsposten. Det her med, at vi har tilbageført nedskrivninger, det gjorde vi også i 23. 10 millioner i tilbageførsler, og det er faktisk det 7. år i træk, hvor vi tilbagefører nedskrivninger. Så det vidner jo om en meget stærk, sund kreditportefølje. Og udover bankdelen, så var det også et rigtig godt forsikringsår i 23, hvor vores forsikringsaktiviteter også kommer ud med nogle gode tal. Så et år, hvor der var rigtig mange ting, der alle sammen pegede i den rigtige retning, og hvor vi også lykkes med at realisere altså komme i mål for vores langsigtede målsætninger. I hvert fald nogle af de her finansielle langsigtede målsætninger, der er ret vigtige for os. Blandt andet cost-income og egenkapitalforretning. Noget af det, jeg bemærkede, det var, at jeres udbytte var lidt lavere end det, vi sådan normalt har set. Jeg tror, det var en udbytteprocent på omkring 25% mod de 70 i normalt stiler efter. Også noget, jeg bemærkede, at markedet nok havde sat lidt næsten op efter lidt mere. Kunne du ikke lige sætte lidt ord på, hvad årsagen var til det? Jo. Årsagen til det, at vi faktisk afviger fra vores egen udbyttepolitik, det er, at Finanstilsynet har igangsat en høring, hvor de er kommet til en foreløbig konklusion om, at det færøske og det grønlandske marked ikke kan konstateres som veletablerede og velfungerede markeder, når vi taler bolig og erhvervsejendom. Og det har de så sendt ud i høring nu, den her foreløbige konklusion, og vi mangler stadigvæk en afklaring på, hvad høringsprocessen så kommer til, hvad udfaldet kommer til at være af den her høringsproces. Og hvis man kan sige, at det her får en effekt i forhold til os, så betyder det, at vores risikovægtede aktiver skal justeres og bliver højere end det, vi kigger ind i dag. Og det betyder så, at vi har nogle ting i forhold til vores top 20 kunder, vi skal til at have justeret. Og den situation og den uafklarethed, der er i øjeblikket, fordi den her høringsproces stadigvæk er i gang, har så medført, at bestyrelsen vil sikre, at vi ikke bryder med nogen af både hverken med vores interne målsætning, men heller ikke den officielle målsætning i tilsynsdiamanten i forhold til, hvor store top 20 engagementerne må være. Og det er så årsagen til, at man har besluttet at indstille en udbyttebetaling, der afviger fra vores officielle udbyttepolitik på 70% af resultatet. Og ved I, hvornår der kunne komme en afgørelse fra Finanstilsynet? Nej, altså processen er i gang, og vi forventer, at der kommer en afklaring her i løbet af første halvår. Mere end det er svært at sige på nuværende tidspunkt. Godt. Og hvis vi ellers kigger ind i 2024, hvilke ting vil du så fremhæve der i forhold til de forventninger, der er? Til 24 i år, yes. Ja. Altså vi har nogle positive forventninger til 2024. Der er flere ting, der stadigvæk peger i den rigtige retning, men vi forventer, for eksempel på nedskrivningsposten, der forventer vi, at vi kigger ind i nu i et år, hvor vi får et mere normaliseret nedskrivningsniveau. Og det vil sige, at vi forventer en større post på nedskrivningskontoen, end vi har set de sidste 7 år. Dertil så forventer vi også, at ligesom markedet har regnet med, at renterne kommer til at være faldende i løbet af 2024. Og det er selvfølgelig også noget, der påvirker vores toplinje, altså vores indtægter. Så når vi lægger de her ting ind i vores budget og i forhold til vores forventninger, så ligger vi med en forventning til resultatet for 2024, der er lidt lavere end det, vi har konstateret for 2023. Vi har et outlook på de her 225 til 255 millioner.
Og det svarer til en ROE på mellem 12-14%, så stadigvæk hvad skal man sige, over det niveau, vi har indikeret i forhold til vores langsigtede finansielle målsætning. Men sådan set i historisk perspektiv er der vel stadigvæk tale om forventninger sådan i den høje ende? Det er stadigvæk et niveau, vi kan være meget tilfredse med i forhold til historien. Og til det hører jo også, at vi opererer på Færøerne og i Grønland, som er to små, sårbare økonomier. Så der kan sagtens ske noget i løbet af 2024. Typisk noget udefrakommende. Det er som sagt nogle økonomier, der er meget afhængige af nogle helt, hvad skal man sige, nogle forudsætninger, der er givet fra andre. Jeg kunne nævne sådan noget som fiskepriser og adgang til forskellige markeder. Og hvis der sker noget i forhold til for eksempel den geopolitiske situation, der gør, at Færøerne måske bliver ramt af noget i forhold til adgangen til markederne, det kunne også ske for Grønlands vedkommende, jamen så kan det sagtens få en betydning for både Færøerne og Grønlands økonomi. På trods af, at begge lande i dag står med nogle meget stærke økonomier, og der ikke er nogen store skyer i horisonten, så kan det hurtigt opstå et eller andet, der kan få en betydning for økonomierne, og derfor også for Bank Nordic, som agerer på de to markeder. Det bliver spændende at se, hvad der kommer til at ske, og tak fordi du kiggede forbi. Selv tak.